Hej, jeg hedder Per Mauritsen, og jeg er lektor ved Institut for Statskundskab i Aarhus, hvor jeg forsker i medborgerskab. Og jeg skrev sådan en bog her om medborgerskab. Og den er jo noget lang og lidt tung, så hvis ikke du har tid til at læse den, eller hvis du venter på, at den kommer på Netflix, så har jeg lavet et lille foredrag, som du er inviteret til. Men inden du kommer til foredraget, så vil jeg egentlig gerne lige spørge dig om, hvad du mener medborgerskab egentlig er for noget. Når man hører sådan politikere tale om det i medierne, så er det sådan lidt med at gøre sin pligt og arbejde og betale skat og være frivillig, overholde loven og den slags ting. Og det er jo meget godt, og det er også rigtig vigtigt. Men det er også noget andet. Aktiv medborgerskab, det er ikke kun det at betale skat. Prøv lige at tænke på, hvad der foregår ude i verden lige i øjeblikket. Der er folk, der demonstrerer. Det er ikke mindst unge, der demonstrerer. Det gør de i Hongkong. Det gør de i Chile. Det gør de, når Greta Thunberg kommer forbi i sin båd i New York og andre steder. Og det gør de, når der kommer flygtninge op af landevejene i Europa, som det skete i 2015. Der er nogen, der demonstrerer for, at de skal have bedre forhold, for at de skal have lov til at komme ind. Men der er også nogle andre, der demonstrerer for, at de ikke kan komme ind. Hvad har det med medborgerskab at gøre? Ja, man kan sige, at de her demonstrationer, det kan ses som udøvelse af medborgerskab, nemlig en form for aktiv medborgerskab, som er mere sådan politisk, sådan krasser lidt mere, er lidt mere alvorlig, handler måske om dine egne interesser, eller i hvert fald om væsentlige samfundsinteresser, som man kan være uenig om. I Chile, der startede det med, at der var nogle unge, som var meget utilfredse med, at busbilletterne og billetterne på, prisen for offentlig transport, den steg, men det udviklede sig til en kamp om det sociale medborgerskab, om overhovedet at kunne leve for den løn, man har, og om sociale ydelser. Chile er et af de mest ulige lande i verden. I Hongkong, der handlede det i første omgang om, at man ikke ville have, at folk skulle udleveres til retsforfølgelse i Kina. Efterhånden kom det også til at handle om det forhold, at i Hongkong, der er der nok måske gode økonomiske civile rettigheder, men der er faktisk ikke almen stemmeret. Der er grænser for, hvem og hvor meget man kan deltage i politik. Med Greta Thunberg, der handler det selvfølgelig om retten til at have en ikke alt for varm jord med alt for meget CO2. Og i forhold til flygtninge, der handler det ikke så meget om rettigheder, men om retten til rettigheder. Retten til overhovedet at komme ind i fællesskabet og måske på sigt blive statsborger. Det er ikke noget, vi er enige om, men det minder os om, at medborgerskab, det er ikke kun det der med at være frivillig. Der er tre aspekter i det. Dels politisk deltagelse. Politisk deltagelse, altså også i den store forstand. Det der, det handler om de store, vigtige ting, om hvor samfundet skal bevæge sig hen, om hvilke rettigheder vi skal have. Og så handler medborgerskab netop om det her rettighedsaspekt. Er rettigheder bare politiske rettigheder og civile rettigheder? Politiske rettigheder, det er sådan noget med stemmeret og retten til at forsamles og ytringsfrihed. Civile rettigheder, det er måske det er ejendomsret, men det er også personlige frihedsrettigheder, retten til ikke at blive sat i fængsel uden dom. Det er måske også sociale rettigheder. Det er et aspekt. Politisk deltagelse er et andet aspekt. Et tredje aspekt, det er det, som vi kalder for retten til rettigheder eller statsborgerskab. Alle de tre aspekter er vigtige, og det skal vi snakke om. Men inden jeg gør det, vi mødes til den her forelæsning, så vil jeg gerne have dig til at overveje tre spørgsmål. Og det første spørgsmål, det handler om din egen deltagelse, eller om unges deltagelse generelt. Der er undersøgelser, der viser, at unge stemmer lidt mindre ved folketingsvalgene, især unge mænd. Er det et problem? Hvorfor skal man overhovedet deltage? Ikke så meget et spørgsmål om, hvorvidt man bør gøre det. Men er det en interesse, man har? Er det måske ligefrem nødvendigt at deltage? Eller er det lige meget? Det er det første spørgsmål. Det andet spørgsmål, det handler om rettigheder. Er alle rettigheder lige vigtige? Er civile, politiske og sociale rettigheder lige vigtige? Kan de måske ligefrem være i spænding i forhold til hinanden, sådan at når man får nogle rettigheder, så er der nogle andre rettigheder, som kan blive truet for andre? Er sociale rettigheder specifikt, og det er det der spørgsmål, er sociale rettigheder en del af medborgerskabet? For eksempel retten til uddannelse og retten til bistandshjælp eller retten til arbejdsløshedsundersøgelse. Det tredje spørgsmål, det handler om statsborgerskab, altså retten til overhovedet at have rettigheder. Hvad en af dem, der er i et fællesskab, hvor man har rettigheder. Danmark har nogle af de skrappeste statsborgerskabsregler overhovedet i verden, i hvert fald de skrappeste i Europa og i hvert fald de skrappeste i Norden.
Blandt andet skal man have arbejdet rigtig lang tid, og man skal kunne tale dansk på et meget højt niveau for at blive statsborger. Hvad mener du skal være kravene for, at man kan blive statsborger og dermed også medborger i Danmark? Vi ses.